den gyldne nøgle, lokkende på havets bund, mange meter ned. Jeg glemte ganske hele smart, er nok lidt svært tøjle. Jeg dykkede den første gang, så den gyldne nøgle. Stille hjerte, stille nu, han tænkte, må jeg lige få. Han holdt sit vejr, så godt han kunne, endnu et øjeblik. Oh, i næste nu jeg op ad for, er vandet som en søjle. Oh, verden er så stor, så stor, jeg så den gyldne nøgle. Han rystede det våde hår, forunderligt, det var det. Der er så meget, man ikke forstår, når tvivlen leger med. Jeg følte kraft i sjæler, for kroppen hæng på bøjle. Jeg stiger på min egen hånd, og så den. For eventyret lever, vi boldt os i livets vand, i sol og stjerneskær. Hvad Lasse, Lasse, lillebror, kan lære sig at gå i løb. For verden er så stor, så stor, kom se den gyldne nøgle. Neighbors and Friends er på Danmarks turné. Og forsanger og sangskriver Helge Engelbrecht har sagt ja til at medvirke i et lille interview. Og Helge, allerførst vil jeg gerne høre om opstarten med Neighbors. Hvordan blev bandet dannet? Jamen, det går jo langt tilbage efterhånden, fordi det var jo Tommy, den anden forsanger, må man sige. Ham og jeg, vi havde fulgt sad igennem mange år, og så fandt vi ud af, at vi ville til at have et orkester. Og vi var så med ved Grand Prix et par gange, og var lige så stille ved at finde et band, og så sagde man i Danmarks Radio, at da de igen troede, vi skulle vinde helt tilbage i 2002, at I kan simpelthen ikke hedde Helge Engelbrecht og Tommy Rasmussen, I er nødt til at kalde jer noget andet, hvis I nu skulle vinde og til det store udland, så hvad med at kalde jer naboer, og sige, at I er jo naboer derhjemme, I ansager ikke? Og så fik vi jo så navnet til det her band, som jo så senere kom til at hedde Neighbors and Friends, i hvert fald på de store højtidsdage. Det startede jo, da vi åbnede Mariehaven i Ansager, hjemme hvor jeg bor i Vestjylland. Og det er jo i min baghave, hvor vi spiller sommerkoncerter derhjemme. Og da vi åbnede i 2009, så koblede vi jo, udover de 6, vi er i Neighbors, så koblede vi jo 5 ekstra musikere på. Det er så dem, vi er rundt med her på den her turné. Neighbors and Friends, altså det store sommersangsorkester fra Mariehaven i Ansager. Sommersang i Mariehaven. Ord og toner, der gør dig glad. Når man synger, kildrer det i maven. Sjælen får sit brusebad. Lad det lyde over mark og enge. Lad det lyde længe. Sommersang i Mariehaven. Tænder smilet igen en gang. Samlet er vi alle af reserven. Rustet til en sommer.
Her bliver aldrig meldt hus forbi. Går du rundt, når er træt og trist og glæde, find din sommermelodi. Lad den svæve over byens tage alle dine dage. Sommersang i Mariehaven, under himlene sommerhat, mødes vi og retter lidt på graven, rømmer så og tager så fat, synger sommersange som vi kender. Sang i Mariehaven, ord og toner, der gør dig glad. Når man synger, kildrer det i maven, sjælen får sit brusebad. Lad det lyde over mark og enge, lad det lyde læg. Netop sommersang i Mariehaven vil jeg gerne høre lidt mere om. Hvordan fik du ideen til det arrangement? Jamen, jeg har jo boet på den plet, hvor jeg bor nu, i 35 år. Jeg løb jo med tømmermesterens datter. Det er jo en lang historie, og vi overtog det gamle tømmerværksted og fik et lille galleri op at stå i 99. Og det ene tog det andet. Vi byggede ud, og mine svigerforældre flyttede i aftægt, og min mor flyttede ud til os, og vi fik en masse børn, og det ene og det andet. Og vi havde brug for meget plads, og musikken var der jo, og vi åbnede så musikgalleriet, som det hedder, i det gamle tømmerværksted i 99. Og det var jo egentlig meningen, min mor skulle virke der med foredrag, og det gjorde hun så også i 10 år, indtil hun forlod denne verden. Undervejs, så begynder vi at spille musik ind i det gamle tømmerværksted, og naboejendommen Arne Ellys ejendom lige ved siden af, der lå ned mod åen, det var jo to ældre mennesker, der passede min kone, da hun var lille. Min kone er jo barnefødt der, hvor vi bor. Så de kom en dag og spurgte os i 2003, om vi ville købe ejendommen. Og sagde, det ville vi gerne, hvis vi kunne finde pengene. Og jeg kunne se den store have, den lå jo ned mod åen, og det var så ved at løbe fuldstændig fra dem. Det var faktisk blevet en kæmpe stor skov i virkeligheden, mere eller mindre. Jeg fik så, eller havde faktisk ideen med det samme, i tillæg til det, vi havde fået op at stå derhjemme i galleriet i det gamle tømmerværksted, så kunne vi måske begynde at lave koncerter i det grønne hjemme på egen matrikel. Og det spurgte jeg så den gamle Ølgod Kommune om de troede, det var en god idé, og det sagde de ja til. Det kan du bare gå i gang med, vi skal nok finde ud af det. Og så åbnede vi så i 2009 det, vi kalder Mariehaven, og der formede vi så det her store orkester, som jo meningen var, at vi kunne spille i alle mulige retninger og skulle akkompagnere mange af de solister, vi inviterer hjem i haven. Og det har jo bredt sig. Nu har vi haft 7 sæsoner i Mariehaven med store arrangementer. Det er jo hele søndag, hvor folk kommer kl. 11 om formiddagen og bliver til kl. 8, 8.30 om aftenen. Så det, og der er 3 scener derhjemme, så det man ser i fjernsynet. Nu er vi jo flyttet til en anden kanal. Vi har været på TV Charlie her i en periode, men meget af musikken i dag flytter over på DK4, og det har vi så også fundet ud af, at det er den vej, vi skal. Så nu lander tv-programmerne på DK4. Der er jo mange, der holder øje med os der, og det er jo selvfølgelig også rigtig fint, men der sker faktisk meget mere derhjemme i Mariehaven på en søndag, end bare lige det, man ser i fjernsynet. En stribe solskin, en lukket dør at åbne igen. I kærlighed er livets flamme, som mødet med en god gammel ven. Til alle jer, der længes, er hjertet en af til i handling, og alle her må
bære det selv. Vi ved at liv og al forvandling har mod i mere end lykke og hen. Vi sætter pris på rejsen hver gang vi tager afsted. Ja, I har skiftet kanal et par gange, fordi I startede faktisk, så vidt jeg husker, i 2010 med et par programmer på DR1. Så var der TV2 Charlie et par sæsoner, og nu DK4. Hvordan skete det egentlig, at Sommersang i Mariehaven kom på TV? Hvem fik ideen til det? Jamen, det gjorde jeg jo selv. Jeg var klar over, da jeg fik muligheden for at lave den der have, så kunne vi lige så godt lave det sådan, at det kunne blive ordentligt og godt, og også kunne bruges til TV. Jeg kendte så folk inden for den her branche, der arbejdede med TV. Den gamle underholdningschef på Danmarks Radio, Jan Frifeldt, var over og kigge på det hele, inden vi gik i gang, og jeg sagde, kan du få noget ud af det her? Og vi kunne godt tænke os at lave det som sådan nogle programmer på fjernsyn, og det var så faktisk ham, der skabte kontakten til DR, hvor vi havde 3 programmer i 2010. Og de ville simpelthen gerne videre, men ikke helt så meget som TV Charlie ville, der gerne ville lave en serie ud af det, og altså 10 programmer om sommeren. Og senere blev det så, vi skiftede jo her sidste år til DK4, eller i år har vi været på for første gang. Nu kommer der nye programmer her næste år på DK4, og lige så stille kan vi jo mærke, at det er jo sørme noget, der kommer rundt i de små hjem. Det er faktisk også derfor, vi er her i dag og spille i portalen i Greve. Nu har vi jo været hjemme i haven i 7 sæsoner og har øvet os, og så tænkte jeg, nu skal vi sørme ud og spille med det der, hvis vi kan samle folk, og det er heldigvis gået rigtig godt indtil nu, så det har været dejligt. Så det er TV, der har gjort, at Neighbors and Friends, det store orkester, er blevet så populært, og det er derfor, I nu tager på Danmarks turné. Ej, det vil jeg ikke sige, fordi vi havde faktisk også publikum, inden vi lavede TV. Da vi åbnede i 9, der solgte vi faktisk alle billetterne til det første arrangement helt tilbage i 8. På vores 9 års fødselsdag hjemme i galleriet, så annoncerede vi, at om et år åbner vi Mariehaven, og I skal jo velkommen til at komme og købe billetterne, og de blev solgt på 2 timer den dag, altså et år før vi åbnede. Så vi havde også mange publikummer i 9. Men det er klart, at fjernsyn, det er jo noget, der popper op alle vegne, og jo mere man er på TV, jo mere interesse er der selvfølgelig om det. Hvis ellers det er godt, jeg tror jo også, at man kan lave noget, som folk ikke gider se, men vi ved, at der er rigtig mange, der følger med på fjernsyn. Kom, sæt dig ved min side, der er noget, du skal vide. Jeg har ventet dig så længe, håber var det godt du kom. Du fløj afsted med tiden, for snart så længe siden, at det halve kunne være løgn, og løgnen synes jeg ikke om. Men så kan heles, og vi lever sandhed.
når blikket vendes hele vejen hjem. Vi er de rejsende i tro og håb og kærlighed. Vi er det gode, fulde folk, der tager afsted. På vej mod skærmerne fra solstår op til solbånden. Og hele vejen har vi kærlighed. Drømte vel om frihed, om fællesskab og lighed, og at gavne hvor du kunne, for så mange på en gang. Men kærlighedens veje kan ingen af os greje. Kom søg, og du skal finde, selvom rejsen bliver lidt lang. Vidunderlige, underlige verden, se himmel, jorden er jo lige her. Rejsende i tro og håb og kærlighed. Vi er det gode, fulde folk, der tager afsted. På vej mod skærmerne fra solstår til solstår ind. Og hele vejen har vi kærlighed med. Vi er det gode, fulde folk, der tager afsted. På vej mod skærmene fra solstår til solstår ind. Og hele vejen har vi kærligheden med. Vi er de rejsende i tro og håb og kærlighed. Vi er det gode, fulde folk, der tager afsted. Udover at være den ene af de to forsanger, så er det jo også dig, Helge, der er manden bag alle jeres dejlige sange, eller i hvert fald de fleste af dem. Hvordan får du inspiration, eller hvor kommer din inspiration fra, når du skal skrive sange? Jamen altså, inspiration er noget sjovt noget, fordi det er jo lige uden for døren, og det er jo det her liv, som jeg er så optaget af at leve og få gjort noget ved. Og mit værktøj, mit håndværk, det er jo så blevet det der med også at skrive sange. Og jeg har jo ikke været så bevidst om det, og heller ikke søgt inspiration. Det jeg har haft rigtig nemt ved at skrive sange, har gjort det i et langt liv. Jeg er jo 62 nu og har skrevet sange faktisk siden jeg var 15 år, så det er blevet til rigtig mange sange undervejs, og også sange, der går i alle mulige retninger. Så det har ligesom været en del af mit liv, det der med at skrive sange og inspirationen. Jamen jeg har nemt ved lige at se mig omkring og samle op på noget og skrive om det. Og så er det så i øvrigt også, hvis man skal være sådan lidt slem, jeg kan huske Johannes Mølle, han sagde, inspiration, sagde han, det er kun for amatører, det handler om at komme i gang. Jeg ved nu ikke, om jeg vil være så firkantet, for jeg kan sagtens mærke, at der er et eller andet, der som pludselig hjælper mig på vej. Altså det, når man har fat i en god linje for eksempel, og så ved man, når det er det spor, du kan gå ud af. Det er ligesom med melodien, det er jo det samme, altså at de skal fødes, og man hjælper med til fødslen, og sådan er det også med sangene. Så er der jo det næste lag, at så skal det spilles sammen med nogen, og det skal helst godkendes, at folk skal helst kunne lide det, og kunne bruge det, og det skal have en mening og ind i en sammenhæng. Altså der er jo heller ikke noget ved at stå og spille sange for sig selv. Så det der med at komme ud her nu, og pludselig mærke for alvor, at vingerne kan bære os med sangene. Vi får jo voldsomme reaktioner på mange af sangene her efterhånden. Det er der rigtig mange, der skriver tilbage og fortæller, hvad de betyder i deres liv. Og så synes jeg jo, så hænger det rigtig sammen for mig. Solopgang
drømmende liv, når igen det bliver lyst. Solens sang taler til alle om kærlighed, fra solstorm til en solkår ned. Ej, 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 yeah. Ej, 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 yeah. Ej, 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 yeah. Et af jeres helt store hits, det er sangen til livet. Og det er vel også det, der er lidt af temaet for jeres sange, det er sange til livet. Ja, altså det er jo, kan man sige, vores underskrift eller overskrift for det, vi arbejder med. Jeg tror ikke, der er nogen her, som ikke er interesseret i det liv, de lever, og at få tingene holdt op. Vi er jo på mange måder hinandens spejl, så når vi synger sange, så skal de jo helst modtages, og det er jo den energi, vi får også selv ved at være i det felt med musikken. Musikken har jo så også alle farver og nuancer, og det er jo det, som ord og toner kan gøre mere end så mange andre kunstformer, altså at de taler til følelser, de taler til intellektet, altså du kan ikke helt forklare det, hvorfor bliver du pludselig fanget eller favnet af en bestemt sang, som måske minder dig om dit liv på et givet tidspunkt, så du pludselig bliver opmærksom på, at du er levende. Altså det er jo det, musikken kan gøre, det kan malerkunst også, men ord og toner, der er jo også det der med, at noget kan man lide at høre på, og mere end andre, og hver ting til sin tid. Altså musik er jo fantastisk. Jeg har de sidste år været, når vi har været færdige derhjemme i haven om sommeren, så er vi sådan et lille rejseselskab, der tager ud og hygger os en uge i udlandet. Vi har været i Tyskland og England, og så spiser vi godt og får snakket igennem. Og der var vi så for et par år siden i Tyskland, i Bernkastel Kues, og vi landede en lørdag. Jeg havde aldrig været der før. Og så var der hornmusik hele dagen. Og det er ikke, fordi jeg går så meget op i det, men det er jo også en bestemt genre, og jeg sad nede på torvet og nød de der mange forskellige. Der kom et nyt hornorkester hver time, og så det, der skete pludselig ud på aftenen, og hele torvet var fyldt, så var der et orkester, der spillede en tysk sang, der hed Er lebt doch, altså Han er i live. Og det er noget af det mest morsomme, jeg nogensinde har været med til. Jeg er ikke så god til tysk, men jeg kunne forstå, at manden i den her sang, han afgik ved døden i hvert vers. Og så stod alle og sørgede over det, og græd, og så drak de en ekstra øl på torvet. Og så pludselig så begyndte den her afdøde mand at vire med det ene øje, og så sang, jamen, siger han sangeren, han lever jo, jeg lever dog, og så hele torvet jo også. Så de genoplevede den her mand 10 gange inden for en time. Det var noget af det sjoveste, jeg har været med til. Og det er jo det, musik kan. Altså, det kan være morsomt, det kan være sjovt, det kan være alvorligt, og så kan det være sådan noget, der rammer dig og fortæller dig om det liv, du selv lever. Det synes jeg er fantastisk. Den som sangen, vi synger uden stop, sangen til livet. Stå ansigt til ansigt i mødet med en vær, og følg din indre stemme, hvor du nu end er. Hvor øjne kan smile, skyldes det især. Til os alle, når sorg kaster skygger, når solen går i sort. Alt er foranderligt, forankret i motivet, sangen til livet. Ooh, yeah.
som kraft og mod. Vi skimter nye højder, vi aldrig havde troet. Dog alt var umuligt, hvis ikke vi forstod sangen til livet. Sangen til livet er sangen til os alle. Når sår kaster skygger, når solen går i sort. Alt er foranderligt, foranderlige motiver. Sangen til livet. Sangen til livet er sangen til os alle. Når sår kaster skygger, når solen går i sort. Alt er foranderligt, foranderlige motiver. Sangen til livet. Sangen til livet. Som du var inde på før, så har I jo udvidet jeres orkester i Neighbors and Friends. Blandt andet med nogle dygtige korpiger. Kan du ikke fortælle lidt om, hvem de er? Jo, vi har jo tre piger på holdet. Sissel Maria Mikkelsen, som spiller fløjte og synger kor, og også er solist. Det vil man også kunne høre her i aften. Det er de i øvrigt alle pigerne. Sissel på fløjte, så er det Ditte Fromsager Hoggings, som spiller violin og også synger kor, og også er solist i aften. Så har vi Signe Bak Ryttel, som en del kender også. Det er en af de førende kvindelige banjo-spillere i Danmark. Tror jeg, hun er i øvrigt her fra Sjælland. Vi andre, de fleste af os er jyder. Signe Bak Ryttel, hun spiller banjo og synger kor. Og så er hun altså også solist i aften. Vi har så også to herrer, kan man sige. Kasper Hunebøl, som spiller guitar og også klaver og synger kor. Han er også solist i aften. Og så har vi vores perkussionist Thomas Gundahl, som jo ikke synger, men har hele perkussionsdelen. Han har også et solonummer i aften, så vi breder hele holdet ud. Og så vil jeg gerne høre lidt om bandmedlemmerne i det originale Neighbors. Hvem er de, og hvor mange af jer er egentlig naboer? Ja, men altså, det startede jo med, at Tommy, som jeg har spillet med i nu mere end 30 år, Tommy flyttede til Ansager, tror jeg, for 17 år siden. Så på mange måder var vi jo naboer, i hvert fald så kunne jeg se ned til ham fra min stue. Han spiller jo klaver og også trommer og harmonika og kan mange forskellige ting og synger jo helt fantastisk. Så har vi jo en anden nabo, Dennis Pedersen, eller Dennis P., som han kalder sig, det er vores trommeslager. Og han har faktisk købt Tommys gamle hus i Ansager, så vi er tre, der bor i Ansager. Dennis, han er jo uddannet janitsjar fra konservatoriet, og har også spillet med flere symfoniorkester derhjemme, så det er nogle rigtig dygtige mennesker, der er i det her orkester. Så Tommy og Dennis og jeg selv, vi bor jo i Ansager. Så bor Ronny Olsen, vores kapelmester, ham med det lange, flotte, sorte hår. Han bor i Filskov, og det er simpelthen kun 20 minutter fra Ansager. Han spiller jo på alle mulige instrumenter. Der er faktisk kun et instrument, han ikke rigtig har fået hånd om endnu. Det er sækkepibe, det har vi sagt til ham. Det må han se at få lært. Ellers kan han jo spille på alle mulige instrumenter. Så har vi Morten Husted, som spiller guitar og synger og spiller mange strenge instrumenter, mandolin, og han kan også spille banjo og dobro og slide guitar og mange forskellige ting. Og han er en rigtig sej gut. Og så har vi jo vores bassist Allan Nahl, som jo overtog efter vores gamle bassist. Vi havde jo en ung mand, Peter Højgaard, som var med os i starten, som desværre døde i 11, den 19. oktober 2011. Han blev ramt af modermærkekræft, og det opdagede vi den sommer der hjemme i Mariehaven, så det var en rigtig, rigtig hård sommer. Og det var 5 måneder, som vi aldrig nogensinde vil glemme. Og der måtte vi jo så kalde en afløser ind, da vi så, at han var rigtig syg. Og det var så Allan Nahl. Og Allan Nahl var ved Peters side hele vejen, altså når Peter ville spille til det allersidste. Og en gang imellem, så måtte han jo opgive. Jamen, der var en søndag, husker jeg, hvor Peter han ville være med i Mariehaven, og han lå nede i sin bil og fulgte slagets gang, men havde ikke kræfter til at komme op og spille op på scenen. Der var Allan så i gang.
Så Allan kom jo ind på en trist baggrund, men han har været med os lige siden, og han er en fantastisk musiker. Så jeg må nok sige, sådan, som den ældste her på holdet, så er det en stor, stor gave for mig at få lov at spille med de der mange også yngre musikere, som de er jo de unge i dag, de er jo vildt, vildt dygtige, altså langt dygtigere end på min tid, da jeg var i de aldre der. Det er jo en bred trup, der rammer fra 30 og så op til mig, der er 62. Hjertet bærer altid på en længsel, drømme bundet op på tid og sted. Tanker lukket inde i et fængsel er besværligere at leve med. Vi kan vinde hjertets kampe hver og en, gribe hver en stjerne vi kan nå. Alt mellem himmel og jord, alt hvad du håber og tror. Mærker din sjæl, så hjertet kan røre alt mellem himmel og jord. Hvem har sagt, at livet bare er lykke? Lyset kommer ikke af sig selv. Du kan gå og gemme dig i skygge. Natten bliver til dag alligevel. Åh, der hvor tro og tanke flyder bjergene, deler vi af livets hemmelighed. Alt mellem himmel og jord, alt hvad du håber og tror. Mærker din sjæl, DK4 er der i år startet en dansk top talentkonkurrence. Og i Mariehaven, der har I indgået et lille samarbejde med den konkurrence. Hvordan? Jamen, vi har sagt ja til at præsentere de fire finalister i Mariehaven. Det er jo i forvejen sådan et sted, hvor vi faktisk udklækker mange talenter. Der kommer rigtig mange nye navne igennem hele vores system, kan man sige, derhjemme. Så det er jo helt oplagt også at læne os op af DK4, som sammen med Familiejournalen har startet årets dansk top talent i håb om at finde en ny Birthe Kjær, eller hvad man nu kan forestille sig, man kan finde. Jeg tror ikke, man kan finde en mand til. Man finder helt givet et nyt talent. Der er masser af talent rundt omkring, så det glæder vi os til at få finalisterne på plakaten her til sommer. Udover finalisterne fra Dansk Top Talent, kan du så berette lidt om, hvad vi kan forvente os af sommeren i Mariehaven 2016? Vi har faktisk lige udgivet vores program, og det kan man jo så læse om på nettet på musikgalleriet.dk eller mariehaven.dk. Der kan man se, hvilke navne, og det er jo et kæmpe program. Vi har jo 5 store søndagsarrangementer, dem vi kalder Sommersang i Mariehaven, hvor vi også optager til tv, og det bliver så sendt sæsonen efter. På hver af de dage har vi jo dels mange forskellige bands og mange forskellige solister. Vi har jo 3 scener, det vil sige, at næste år har vi faktisk 4 scener i Mariehaven, så der er musik alle vegne.
Jamen det spænder fra en lang række af store kendte navne. Vi har Johnny Logan, vi har også Birthe Kjær, vi har mange forskellige, også mange ukendte. Det skal man gå ind og læse om på hjemmesiden. Og man kan også ringe og skrive og få sendt programmet. Det er stort og omfattende. Udover de der sommersangsarrangementer, så prøver vi faktisk noget nyt næste år, hvor vi lancerer to danseaftener, hvor vi... Jeg har sådan en idé om, at hvordan det kan have været engang i folkeparkerne i Sverige, sådan, når man tager det bedste billede af en rigtig skøn sommeraften, hvordan man så har været ude at danse, hvor orkestret ikke var sådan helt i fokus, men det var dansen og samværet, og det der med at danse under åben himmel på et rigtig trægulv, eller et strædegulv, som det hed i gamle dage, med kulørte lamper. Det vil vi prøve to torsdage her i sommer, hvor der altså bliver sommerdans i Mariehaven under åben himmel. Udover det, så har vi jo også en... I 5 år har vi haft besøg af på en torsdag i Mariehaven til det, vi kalder det hed så en torsdag i Mariehaven og var for folk med fysiske og psykiske handicaps. Og det har vist sig at være enormt fint. Så det udvider vi faktisk i år til en lille festival over 2 dage i slutningen af juni, en tirsdag og en onsdag. Og det er en festival, vi kalder for Lille Marie. Når vi gør det på den måde, så er det fordi, vi nemlig også har en store Marie, som slutter sæsonen. Når vi er færdige med alle vores ting i Mariehaven, sommersang i Mariehaven, sommerdans og også Lille Marie, så runder vi med det, der hedder Marie Festival, som vi har prøvet 3 gange sammen med byen. Der folder vi musikken ud over hele vores lille landsby, hvor vi har over 20 scener. Vi har flere end 500 medvirkende. Vi har fra fredag til søndag eftermiddag, som en lille luksus tønderfestival, så har vi 230 koncerter, havde vi i år for eksempel, på 20 scener. Så der er musik nærmest i døgndrift. Så der er rigtig meget på plakaten, og gå ind og studere det inde på hjemmesiden, der kan man læse det i detaljer, eller også så skal vi gerne sende programmet der, hvor folk kunne tænke sig at få det sendt.
Her til sidst. Dansk Melodi Grand Prix. Du har jo, Helge, selv haft sange med i Grand Prix i mere end 10 år. Og du har endda også vundet en enkelt gang i 87 med En Lille Melodi som komponist og tekstforfatter. Og som Neighbors har I været med i 2002, 4 og 6. Så det vil sige, til næste år er det jo faktisk 10 år siden, vi sidst har set jer i Grand Prix. Kommer vi til at se jer i det danske Melodi Grand Prix igen? Man skal aldrig sige aldrig, men jeg har nu ikke sendt noget ind her i de sidste 10 år. På et tidspunkt så tænkte jeg, da jeg havde nået at have sange med 10 gange, jeg startede faktisk i 82 første gang, og så havde vi så sidste skud i bøssen her i 96. Så over den årrække der havde jeg så 10 sange med, og jamen, så har det ikke. Jeg har ligesom været på vej med alt muligt andet, og så har vi fået formet det her band, og det har jeg været vældig optaget af, hvordan vi kan finde vores vej med musikken der, så men jeg vil da ikke sige, at jeg altid synes, det har været sjovt med det der Grand Prix, men det er jo ikke det, der har sådan været det, der har ramt mig allermest. Det var enormt spændende, da vi vandt, og det fyldte rigtig meget i mit liv med En Lille Melodi der tilbage i 87. Men jeg vil sige, det jeg får lov at opleve nu her i en voksen alder, det vi har fået skabt og med hele det her store orkester, der nu også kan komme rundt med vores eget repertoire, det er rigtig, rigtig spændende. Så, men jeg har engang sagt, at skal der være lidt konkurrence i det, så vil jeg have lov at være den ældste i Danmark, der deltager i et Melodi Grand Prix, så man skal aldrig sige aldrig. Nu får vi se. Det er så længe siden, men efter vinter følger vår. Vi står og ser på tiden, som om det var i går. Vi står og ser på tiden, som om det var i går. Du og dig, de smukkeste øjne, der stadig smiler, hvor du går. Det bliver alt igen lyslevende, som om det var i går. Den der bytter liv for drømme, finder veje og form, og møder verden ny, lyslivende, som om det var i går. Et øjeblik, en tanke, et glimt af himlen, hvor du står, får hjertet til at banke, som om det var i går. Den der bytter liv for drømme, finder veje og form, møder verden ny, med udskrivende, som om det var i går. Den der ser med åbne øjne, den der hører hjertet slå, møder verden ny, med udskrivende, som om bag de smukkeste øjne, hvor alt det han nu forstår. For du gør alt lyslevende, som om det var i går. Den der bytter liv for drømme, finder veje og form, møder verden ny, lyslevende, som om det var i går. Som om det var i går.